Vi har netop overstået Black Friday, og det har altså været det vildeste nogensinde. Vi har næsten ikke kunne følge med hverken på telefon, chat eller i butikken. Så vi har valgt at fortsætte indtil søndag kl. 23.59 og køre altså Black Weekend hele weekenden. Vi har masser af tilbud fra blandt andet New Balance, et af vores top-sælgende brands. ASICS, altså ASICS, som vi næsten alle sammen kender, altså virkelig top brands, alle sammen på tilbud, inde i runnerslab.dk. Saucony, virkelig fedt amerikansk mærke, altså et af de prisbelønnede mærker fra USA. Og et af vores nye på stammen her fra On, hvor vi både har støvler, gåsko og løbesko fra det schweiziske topmærke On. Masser af tilbud fra Brooks, altså Brooks har efterhånden blevet vores bedst sælgende brand her, Christmas Edition, virkelig fed sko faktisk, og vi har op til 60% stadigvæk indtil søndag kl. 23.59 på Brooks løbesko. Altra, de fodformede Zero Drop, altså ingen drop i skoene, de er rigtig populære, som giver rigtig god plads, fodformede løbesko fra Altra, også et amerikansk mærke. Topo, som også laver fodformede løbesko, også inde på nettet, og også masser af gode tilbud til dem, der lander på hælen, men stadigvæk vil have en fodformet løbesko. Mizuno, et af de ældste løbeskosbrands, altså over 100 år gammel, masser af Mizuno løbesko, de legendariske, på tilbud ind på runnerslab.dk, og selvfølgelig også trailskomærket Salomon. Altså, kig ind på runnerslab.dk eller i butikken her lørdag, men altså indtil 23.59 på søndag.